Hvad er din yndlings sjove tilsvining? Jeg har hverken tid eller fagblærende nok til at forklare dig det. Man kan sige meget om dig, men det skal man ikke. Hver gang nogen bruger, meget kan man sige om ham, om nogen indskyder jeg et, og det bør man. Overhørte engang den sjoveste. Jeg stod og ventede på min mad på Kebabistan en skøn nat. En dude kigger på sine venner og siger: "Bro, du ser mere slidt ud end en alli på jagtvej." Håber de to har det dejligt i dag. Tænker tit på dem. Du har et udseende, der egner sig godt til radioen, og den modsatte. Det er godt, du er så køn. Ganske vist frit oversat, men viden har jagtet dig, men du har altid været hurtigere. Niels Hausgaard-fan her. Jeg har altid syntes, at udpræget praktisk begavet er et hissigt burn. Jeg har kraftedeme set pollental, der var sjovere end dig. Ej, hvor ser du godt ud i dag. Hvad har du gjort anderledes? Der findes 2 slags mennesker, og du er ikke en af dem. Slut en sætning af med, men han er god nok alligevel, når du præsenterer nogen. For eksempel, det her er Anna, hun er Brøndby-fan, men hun er god nok alligevel. Det her er Anne, hun er ingeniør, men hun er god nok alligevel. En paraphrasing af Christopher Hitchens. Du er så fuld af lort, at hvis man gav dig en tarmskyldning, ville der være plads til dig i en tændstiksæske. Som min søn sagde engang: "Mor, du kan ikke få kogalskab. Det forudsætter, at man har en hjerne. Din skostørrelse er højere end din IQ. Jeg har mødt vådt bølgepap, jeg har haft mere interessante samtaler med end dig. Tænk sig at kun at have 2 hjerneceller, og så kan de ikke engang samarbejde. Har faktisk en anden version af det med hjernecellerne. Du har kun 2 hjerneceller. Den ene sidder i kørestol, og den anden gider ikke skubbe. Endnu en version. Du har kun 2 hjerneceller, og de kæmper om 3. pladsen. Du er så ligegyldig som det, der kommer ud mellem fingrene, når man maser en lort i hånden. Jeg vil ikke sige, at du er den dummeste person i verden, men du må hellere håbe på, at han ikke dør." Jeg ved ikke, om den her tæller, men Kirsten Birgits sviner til Torben Sangil på Twitter for et par år siden er for mig en ny klassiker. Jeg er ved at lave en podcast-serie til Heartbeats om store idioter, og første afsnit handler om dig. Jeg ringer fra studiet lige om lidt. Dine forældre skifter emner, når deres venner spørger ind til dig. Når man smutter fra et selskab. Hav det, som I ser ud, og Henrik, du må have det godt. Kært barn har mange navne. Grimt barn endnu flere. Du er ikke tabt bag en vogn. Du er smidt foran og kørt over med vilje. Tal til en, der gider at høre på dig. Den stopper de fleste talestrømme. Du er vist udfordret nord for kravbenet. Der er lige så meget honning i en skrubtusse, som der er hjerne i dig. Du har et ansigt, som kun en mor kan elske. Dine forældre må have brugt dit bløde punkt som askebæger.